Vi har hermed fornøjelsen af at introducere den nye Tobii Platinum. Et helt nydesignet og hurtigt krølfjerningsapparat. Tobii er det eneste dampstrygeapparat i verden med kontinuerlig dampstrøm og udglatter krøllerne lige så professionelt som på renseriet. Den nye Tobii er et kraftigt og bærbart dampstrygeapparat og har nu op til 40% større krølfjerningsevne. Sådan virker den. Tunge strygejern presser dit tøj fladt, mens Tobiis kontinuerlige dampstrøm trænger skånsomt helt igennem tøjet, så fibrene bliver bløde og krøllerne glattes ud. Tobii giver også tekstilerne volumen og frisker dem op, så de ser nye ud. Og i modsætning til et gammeldags strygejern, slipper du for at vente på, at det skal blive varmt, og du behøver aldrig mere være bange for at komme til at svide tøjet. Uanset om du bare har et stykke tøj eller en hel vasketøjskur fyldt med strygetøj, klarer Tobii Platinum opgaven op til 5 gange hurtigere end et strygejern. Tobii Platinum fjerner selv de mest genstridige krøller. Fyld vand på, tryk på knappen. Tobii er klar i løbet af få sekunder. Fra det tykkeste denim til det sarteste silke og satin, plus alt det midt imellem. Tobiis professionelle dampkraft får krøllerne til at forsvinde. Tobii glider desuden problemfrit hen over paljetter, knapper, lommer og applikationer. Tobii steamer er skånsom mod alle typer tøj, men den fantastiske Tobii Platinum gør mere end det. Den frisker ikke bare tøjet op, den fjerner også lugt, så selv fugtigt og krøllet tøj på bunden af vasketøjskurven ser fantastisk ud og dufter friskt i løbet af få sekunder. Tobii er også enkel at bruge. Du kan til og med dampe dit tøj, mens du sidder ned. Trill Tobii derhen, hvor du vil bruge den, eller monter bæreremmen. Løft Tobii af soklen og tag den med dig overalt.